i faderen, før i sønnen, før i helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Kristi ord, de lyder til os tværs igennem al modgang. De lyder hver gang, vi er på vej til at miste modet. De lyder til os hver gang, vi er på vej til at fortvivle. Hver gang, vi løber panden imod indre og ydre mure. Hver gang, vi fristes til at overgive os eller kaste os inde med lidelser og skuffelser. Hver gang, vi lukker os til i fortvivlelse og i mismod over, hvor lidt vi formår. Hver eneste gang lyder til os Kristi ord. Fortvivl ikke. For mennesker er dette umuligt, men for Gud er alle ting mulige. Og det kunne lyde næsten som sådan en leg. En leg med ord. Et morsomt ordspil med det mulige og det umulige illustreret jo, som vi har hørt, det er slående og forbavsende billeder af både kameler og nåleøjer. Men det er ikke bare ordspil til underholdning. Herrens ord er altid for alvor. Livet er for alvor, og det er for alvor, når Kristus fører den rige unge mand, og også med ham, fører os til det troens paradoks, som på en og samme tid er smerteligt og trøsteligt, eller trøsterigt. Smerteligt jo, fordi vi igen engang indser, at vi ingen verdens ting kan af os selv, og alligevel trøsterigt, fordi Gud lover os. Gud lover os, at hans kærlighed og barmhjertighed overgår enhver forstand. Kristus, han skærer tværs igennem den truende fortvivlelse. Han kløver med et hug mismodets hårknude med sit vidunderlige løfte til os. For Gud er alle ting mulige. Vejen til Gud, ja, den går nødvendigvis igennem bedrøvelse. Det har jeg holdt alt sammen. Sådan hørte vi den rige unge mand svare. Det har jeg holdt alt sammen, alle budene. Og sådan svarer vi måske også. Måske er det ovenikøbet sandt. I hvert fald noget af det. Eller bare en lille smule af det. Måske er det sandt. Det er som om vores lydighed i forhold til Guds bud kommer til at fremtræde mindre og mindre. Ringer og ringer, jo stærkere Guds lys stråler over os. Nu vel, måske er der nogle af os, der har haft den slags trygge og gode harmoniske vilkår i vores liv, at vi har kunnet mønstre det nødvendige overskud, materielt og mentalt og følelsesmæssigt, til at overholde i hvert fald nogle af forskrifterne, i hvert fald nogle af budene. Måske. Men stillet over for Guds bud om at elske vores næste som os selv, der begynder stemmen at ryste. Og værre endnu bliver det, når vi stilles over for kravet om, som det hedder et andet sted, at elske vores fjender. Og når det kommer til at opgive alt for at følge Kristus, ja, så bliver vi fuldkommen tavse. Eller i hvert fald burde vi blive fuldkommen tavse. For hvis vi svarer ærligt her, så må også vi, ligesom den unge mand, vi hørte om, gå bedrøvet bort. For der er så meget, vi ikke formår. Så meget, vi ikke kan. Faktisk det meste. Og der er så meget, som i vores hjerter og tanker fortrænger kærligheden. Kærligheden til både Gud og vores næste. For så slet ikke at tale om fjenderne. Vi skal elske vores næste som os selv, siger Jesus. Hvad betyder det? Hvad er det? Er der nogen, der mener, at det betyder, at vi skal glemme os selv, sætte os selv til side og alene tænke på næsten, sætte ham eller hende i stedet for os selv, så at sige. Være optaget af det andet menneske er næsten frem for at være selvoptaget. Og det er ikke nogen dårlig forklaring.
på, hvad det betyder. Men der er en anden forklaring, som måske forekommer endnu bedre. Nemlig den, der hedder, at vi skal elske vores næste ligesom. Altså lige så meget, lige så stærkt, lige så vedvarende, som vi elsker os selv. Hvad betyder så det? Og hvordan gør vi det? Jeg tror, det betyder følgende. Uden videre, så finder vi slet ikke os selv det allermindste elskværdige. I hvert fald ikke, hvis vi besidder bare et lille bitte gran af ærlighed. Men på trods af alle vores overtrædelser, på trods af alle mangler, på trods af alle selvødelæggende tilbøjeligheder i os, på trods af alle blinde drifter, ja, så ønsker vi ønsker inderligt for os selv, at vi må vokse til at blive, som Gud har villet os, vokse til fuldvoksne, myndige, frigjorte fra syndens betingelser, vokse til at være i fuldt fællesskab med Kristus selv, lysende og gennemsigtige som Adam og Eva i paradis. Sådan tror jeg, kærligheden til os selv dybest set kan udlægges. Den erkendelse af egen uformåen, den fortvivlelse over os selv, det sønderbrudte, det sønderknuste hjerte, og så troen og håbet, trods alt troen på, at for Gud er det umulige umuligt. Det er alt sammen helt afgørende faktorer i vores kristne liv. Og lad os nære et af det samme håb, en af den samme kærlighed for os selv og for vores næste. Jeg tæller med for vores fjender, nemlig håbet, at Herren vor Gud i sin kærlighed vil overrumple os. At han vil overgå vores dristigste forestillinger, fantasier og håb. Sådan at han igen og igen, på tværs af al jordisk rimelighed og stik imod al menneskelig retfærdighed, vil skænke os den kærlighed, som vi ikke selv ejer. At han vil udskifte vores hårde hjerter af sten med hjerter af kød og af blod. At han vil gøre det umulige muligt og gøre os syndere, blandt hvilke jeg er den største, gøre os til sine egne børn og lad os blive arvinger til Guds rige. Ham vil lov og pris til evig tid. Amen. Amen.